gør hele svømmehallen usikre. Det er derfor. Og det er de meget gode til at gøre. Endda Frederik. Så nu ved I jo også det. Og nu sidder vi og venter på vores bus. Bus 130. Og vi skal ind til Glostrup station og have bus 123 ind mod Rostov i Roskilde. Så nu ved I jo også det. Og I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så ved I også det. Og Per, han er fræk. Men det er han jo altid. Det er bare så, I ved.